Mikael Skilt er uddannet i den svenske hær, men træner nu rekrutter til en af de frivillige militser i Ukraine, Azov-bataljonen. If he runs, he has no eggs. Skilt forlod Sverige i februar 2014, efter at have set de ulige kampe mellem politi og demonstranter på Majdanpladsen i Kiev. Han fik nye venner blandt aktivisterne, og da oprøret begyndte i den østlige del af Ukraine, tog han med dem i krig. Någonstans så måste man sätta ner foten lite grann och säga stopp, hit men inte längre. Now he can't move, and if he moves, you see this little part, you just back. Og han er her ikke for pengene, selvom Ukraine betaler ham, siger han. Vore jeg legoknægt, vore jeg jævligt korkad, når vi tjener 10.000 grivna i måneden. Nej. Vad fan ska jag? Modern korsfarare kanske. Jag tror bara att det är Ukrainas sätt att försöka överleva Putins Sovjet 2.0. Mænd fra blandt andet Polen, Georgien eller Hviderusland, der er kommet her for at kæmpe mod den store fjende, Rusland. Og почему вы приехали в войну в Украине? Ну, потому что если не остановить Рашку здесь, то хуйло нападет и на Беларусь. Ну, даже не нападет, а просто захватит ее, как Крым. Men ifølge Mikael Skilt er det ofte mere jordnært. Mange vil putse CV'et lidt, jeg mener, det ser altid bra ud. Og var det faktisk en stridende konflikt, om man skal jobbe privat sen. De fleste af udlændingene kommer for at få den kamperfaring, der skal til at lande et godt job i sikkerhedsbranchen. Sen tror jeg, at mange liksom vil virkelig se, om de har, hvad det kræves, for at så mye artilleri, som vi har i Ukraina, det er jeg tror, det er få forunnet at opleve det. Azov-bataljonen har haft krigere fra flere end 20 forskellige lande. Så vidt vi ved, har ingen danskere været igennem denne bataljon, men ikke så få svenskere har fundet vej til krigen her. Har du ätit? Nej, jeg har ikke. Så det er bare, ät og se glad ud. Det er det samme.